Andreas har tabt i poker, og nu skal jeg noget muslinge et eller andet. Muslinger og tun og rejer er det mest muslinger. Bon appetit. Taget af fra en Kold, det er ekstremt kold pizza. Og så... Bestilt fra 73. Nej, det er ikke klart. Og så... Bare spis det, Andreas. Tænk på det, som var det... salami. Stor, svulmende salami. Det ligner jo lort. Det er bare kebab, man. Kom, Andreas, det smager faktisk rigtig godt. Der er rigtig mange mennesker, der spiser muslinger. Og så Anders. Jeg kaster op. Pas lige på. Nej, så klokken er. Kig op. Og så. Du kan godt. Bare syng det. Kom nu. Du kan godt. Sukker, tænk på sukker. Og andre sukker. Du kan godt, kom så. Kom nu. 3-4 gange skal tyk til, så slug. Der er cola, så du er færdig. Jeg vil gøre det kraftigt. Ej, hvor klamt. Nå, tillykke.